Hvad er for nogle billeder, hun har taget der? Biberluk Lynge, som kandiderer til næstformand. Nu skal vi starte op igen her efter frokosten. Det er så seminarets anden del. Eller skal vi kalde det for en ny debat, som handler om Inuit Ataqatigiits værdier og en debat om det. Man har omdelt det, der skal fremlægges. Så vi har bare fulgt den måde, vi har gjort det på. Der kommer en præsentation først, og så kan man få ordet bagefter. Som sagt, så handler det om Inuit Ataqatigiits værdier. Den debat, eller seminarets anden halvdel, kører vi frem til klokken 3. Og den Biberluk Lynge, hun fremlægger, hun er medlem af Inatsisartut, lige så vel som hun er medlem af bestyrelsen i Inuit Ataqatigiit i Nuuk. Værsgo og indtag talerstolen. Først vil jeg tak til folk fra Asiat for at have arrangeret og planlagt landsmødet her. Det er jo som om, at vejret er med os. Tak til hovedbestyrelsens, hovedsekretariatet for al planlægningen. Og også været behjælpelig med oversættelse og ting og sager. Så tusind tak for, at jeg kan få ordet her. Jeg vil lige fortælle om mig selv. Jeg er født og opvokset i Nuuk, og om sommeren bor jeg i Qasigiannguit og i Asiat her i Disney-bugten. Men da jeg blev teenager, ville jeg ikke kun have Nuuk som udgangspunkt, og efter at jeg påbegyndt gymnasieuddannelsen, fortsatte jeg min uddannelse i Sisimiut, i Qaqortoq og også i Aarhus. På universitetet i Ismatusarfik i Nuuk påbegyndte jeg uddannelsen i samfundsvidenskab og kultur og blev kandidat i 2015. Derfor kan jeg på Inuit Ataqatigiits vegne sige, at nogle af vores lands kendetegn, det er vores dialekter og vores herkomst. Og også at vi lægger vægt på, at vi skal værne om vores bosteder her på kysten. Derfor vil jeg også gerne sige tusind tak for den præsentation, som Regina fremlagde her i formiddags. Vi har alle sammen fået noget at tænke over. Jeg har sønner, og da vores sønner begyndte at fokusere på piger og drenge og sagde, at det kun er pigerne, der har langt hår, der mindede jeg dem om, at deres bedsteforældre og deres fædre havde langt hår, da de var unge. I 60'erne, 70'erne og også i 90'erne, der havde mænd langt hår. Og vores dages verdensborgere og vores forfædre har ikke vurderet vores medmennesker ud fra hårets længde. I vores hjem, der understreger vi, at alle har ret til at vælge deres udseende. Vi har brug for alle borgere, og vi skal samarbejde.
Med hensyn til ligestilling af køn er jeg rigtig glad for, at vi har vedtaget en lov om ligestilling her til lands. Vi kan ikke længere, vi skal ikke længere vurdere folk ud fra et køn, herkomst og tro, handicap, skavanker, sprog eller hvad. Det vi skal, det er, at vi skal være lige, fordi vi er alle lige, og vi skal stå sammen. Vi skal tilbyde alle et samarbejde, og vi skal være lydhøre over for dem. Og også, at vi vil stå sammen med dem. Det er nogle af Inuit Ataqatigiits grundlæggende værdier. Vi skal invitere alle medborgere til at være med til at kæmpe for ligestilling. Det er et af de store værdier, vi har i vores parti. Ulu, kvindekniven og Dukak, harpunspidsen, det er Inuit Ataqatigiits logo. Hvis du er kvinde eller mand, eller hvordan du ser dig selv, så er der plads til dig. Og der er plads til dig i Inuit Ataqatigiit og også i samfundet. Vi har så meget brug for hinanden, at der skal være plads til alle. Som gruppeformand i parlamentet i Inatsisartuts gruppe Inatsisartut, der er det min opgave at holde sammen på de folkevalgte i det daglige, og også opfordre dem til, at de skal holde sammen. Og derudover, så er nogle af mine arbejdsopgaver også at tage vare på Inuit Ataqatigiits værdisæt, tiltag og prioritering. Jeg lægger vægt på, at vi opfordrer hinanden til det bedste, og vi skal have evnen til at tale sammen og være i dialog, lave kompromiser, og også at partiets værdisæt er synlige, og at vi kan arbejde efter dem og følge dem. Ikke mindst så skal vores partiformands Mutsibo Bedes kurs følges, og også at vi altid skal lade hans udmeldinger være synlige, og at vi respekterer dem. Mutsi, tak for dit gode arbejde som formand, og også din dedikation, og jeg ser frem til vores fortsatte samarbejde. En af vores kendetegn i Inuit Ataqatigiit, det er vores værdier også, at vi er samfundsborgere. Vi snakker jo om Arktis, vi snakker beredskab, jurisdiktion, sundhedsvæsen, pædagoger, ældres omsorgspersoner, klimaforandringer, fred mellem folkeslag, befolkningen her til lands, de rige, medarbejdere, mindre bemidlede, arbejdsgivere, fiskere, handicappede, børn, unge, danskere og grønlændere eller folk med fremmedsprog. Vi folkevalgte skal arbejde for alle, og vi er forpligtet til at udføre de givne opgaver. Den udenrigspolitiske strategi har vi beskrevet, som vi har underskrevet. Der er vi i Inuit Ataqatigiit forberedt på at realisere og virkeliggøre, og også med en klar stemme som folk, vi vil implementere. Solidaritet giver mulighed for alle. Da jeg var barn, hørte jeg altid ordet solidaritet. Jeg har forstået, hvordan den er helt grundlæggende for mig, og hvor vigtig den egentlig er også for Inuit Ataqatigiit. Det sted, vi er født, der er vores livsvilkår forskellige. I Inuit Ataqatigiit skal vi bane vej for vores børns ret til skolegang og uddannelse. Og det skal vi altid holde os for øje, fordi det er grundlæggende for solidariteten, at alle har lige muligheder, og at det kun kan opnås ved solidaritet. Nogle dele af befolkningen har stramme kår, også stramme livsvilkår. Og med hensyn til økonomien, så kan indkomsterne være meget forskellige, og uligheden, den er altså for stor i dag. Denne kløft skaber ulighed, og hvis den ikke skal blive større, og alle værdier i og aktiviteter i samfundet skal være med til at løse den. Vi kan kun ændre det ulige livsvilkår, hvis vi er solidariske i befolkningen. I denne valgperiode, der er vores land begyndt at tage politiske skridt til at klart at handle på uligheden
På baggrund af folks grundlæggende indkomster skal vi til efteråret behandle en reform, som tager hensyn til de mindre økonomisk bemidlede, til arbejderne og folk med mellemindkomst. Det er noget, vi skal arbejde for i parlamentet, og vi skal være med til at trække slæden i samfundet. Og i landet her skal det kunne betale sig at være i arbejde. Det her er et spændende arbejde, vi er i gang med, og ved at lede dette arbejde skal vi deltage i arbejdet. Vi skal opnå resultater via samarbejde. At være en myndighed, det er det centrale i vores samarbejde med andre folkeslag i verden. At vi lever i Arktis betyder ikke, at vi kun skal have holdning til Arktis, og vi skal huske på, at vi er ikke eneejere af Arktis. Da andre i verden har interesse for os, og vi har fælles interesse, så har vi også berøringsflader, og vi har alle brug for hinanden. For Inuit Ataqatigiit er det vigtigt med samtaler og være i dialog, have samkvem og være i fællesskab. Det skete behøver ikke at være i centrum, men det drejer sig om, det er det, der kommer, og det skal vi være ganske forberedt og opmærksomme på, altså det, der kommer. Og derfor drejer det sig ikke kun om en selv, det drejer sig om alle i hele verden. Inuit Ataqatigiit mener, at vi skal arbejde for at nå de her ting med respekt for hinanden. Vi skal række hånden ud, og vi skal samarbejde med dem, der rækker deres hånd ud. Vi skal ikke kun fokusere på barriererne, vi skal også nå til enighed omkring disse uenigheder, vi kan have, og de barrierer, der er. Vi skal også fokusere på det, vi kan deles om, for SoMe er i gang. For eksempel SoMe er i gang i de sociale medier. Så længe jorden er rund, så vil vilkårene gælde for alle, fordi samarbejde er vigtigere end nogensinde. Vi skal kunne vise ansigt over for alle og enhver. Vores medmennesker er ligeværdige mennesker, og Inuit Ataqatigiit vil altid arbejde for, at vi skal holde sammen og agere som ligeværdige. Inuit Ataqatigiit inviterer til samarbejde, uanset hvor små eller store I er og hvem I er. Vi kan ikke arbejde ved at diskriminere. Da Nelson Mandela under hans arbejde for selvstændighed i Sydafrika i 1900-tallet, der havde USA sat Nelson Mandela på listen over de 10, man skal passe på, selvom han arbejdede for selvstændighed og lighed. Når vi så i Grønland arbejder for selvstændighed mellem os eller omverdenen, så kan vi ikke starte processen ved at søge konfliktpunkter. Samtidig med, at vi udvikler landet, og når der er krig, så er sammenholdet vigtigt og vigtigere end nogensinde. Selvstændighed skal opnås ved at samarbejde med andre lande. Det er vigtigt for Inuit Ataqatigiit siden opstarten af 70'erne, at jurisdiktionen kom hjem til landet, vores hav og råstoffer skulle hjemtages, og vi skulle være ligeværdigt folk. Og disse emner er stadig vigtige for os, og også stadig lige vigtige. Men i forbindelse med krigen, beredskab og klimaforandringer, så flygter folk. Begivenhederne i verden, mens alt det sker, så er sammenhold for befolkningen vigtigere end nogensinde. Altså, jeg nævner det mange gange, men altså, så vigtigt er det. Efter indførelse af selvstyret i 2009, der blev det synligt, at vores anorak blev for lille. Den er krympet i vask. Vi kan være selvstændige, og vi kan arbejde, og vi arbejder også for, at vi solidaritet skal udvikle os i fremtiden. En del af det voksende ønske om selvstændighed er, at vi skal være smidige og fleksible. Derfor er vi medlemmer i forskellige samarbejdsorganer, nordiske lande, samarbejdsorganer for vestnordiske lande, Paris-aftalen og de muligheder for vores ansvar for udenrigspolitik. Det er noget, vi samarbejder om, og disse skal udvikles til stadighed.
og vedvarende. Da Arktisk Strategi blev offentliggjort, så var en af vores udmeldinger, at vi skal samarbejde med andre lande som ligeværdige parter. Og da vores udmelding til andre lande er bindende, så skal vi have viljen til at arbejde og også være dedikeret til det. Vi skal være tro mod vores mål. Når man i Inuit Ataqatigiit som folkevalgt skal arbejde dedikeret, så skal man respektere partiets mål og være tro mod dem. Det er yderst nødvendigt, at man hele året arbejder intens med sagerne, og at man trofast løbende er med til møder, og også være trofast mod partiet på den måde. Man skal have kendskab til den sag, man beskæftiger sig med, og også have respekt for den. Derfor, venner, så vil jeg med en invitation til vores medborgere til jer. I Inuit Ataqatigiit er vi parat til internt i vores land at fortsætte vores arbejde med økonomien, sundhedsvæsenet, udenrigspolitisk strategi. Det er nogensinde vigtigere end tidligere, at vi søger samarbejde omkring medierne, hertillands, sundhedsvæsenet, råstoffer, fiskeri, fremtidig grøn omstilling. Vi har brug for et mere intens samarbejde. Med vores arbejdsgang og den måde, vi arbejder på i Inuit Ataqatigiit, der har vores samarbejdsform været et kendetegn. Og når vi nu er godt i gang med at forberede os til valget til næste år, og med mine udmeldinger i mente, så vil jeg gerne lige sige, at jeg stiller op til Inuit Ataqatigiits hovedbestyrelse i morgen. Tak for ordet. Vi siger tak til Bibaluk Lynge for hendes præsentation. Nu fortsætter vi, som vi gjorde i formiddags, med at folk kan række hånden op, dem der ønsker at have ordet. Jeg mener, det var en meget klar fremlæggelse af værdierne for Inuit Ataqatigiit i hjemmet, på arbejdspladsen og også som global verdensborger. Har vi fået indblik i, hvordan du betragter det? Vi har nogle ord, man bruger ord som respekt, og at man skal være sammen i fællesskab med nogen, men også at man er tro mod partiets mål i sit arbejde. Så nu åbner jeg mikrofonen for dem, der ønsker at have ordet, så I skal bare melde jer, som I plejer. Måske kan vi spørge lokalforeningerne og deres delegerede. Vil være først. Jens Ole. Jens Ole. Jens Ole Natal Nielsen, Natal Nielsen, værsgo. Tak for præsentationen. Jeg lyttede også til Aqaluk Lynge i går efter filmen. Vi er verdensborgere, uanset hvordan vi vil have det. Og vi bliver nødt til at anerkende, at vi er en del af kloden. Og vi bor midt i Arktis, midt imellem, hvor stormagterne strides. Med hensyn til selvstændighedssnak,
Så er der nogen, der mener, at man kan indføre selvstændighed om 2 år. Men vi snakker ikke mere om det. Vi snakker ikke videre om, hvordan der vil ledes. For eksempel har vi udfordringen til at skaffe penge, der kan erstatte det bloktilskud, vi får fra staten. Hvordan vil man erstatte de penge? Altså, vi snakker jo om dagens tilstande. For eksempel hørte vi lige før, hvordan det ser ud for de små bosteder, bygderne, hvor man ikke har stor økonomi at gøre og drute med. Altså, hvis vi bor midt i stormagternes område, hvor de strides om, så må vi også forholde os realistisk til tingene. Jeg håber da også, at de nu, at Ataqatigiit mener, det er værdifuldt, at måske kan I huske dengang, da internettet lukkede ned. For eksempel, når der er kriser eller konflikter og krige andre steder, så ved vi jo, at skibe bliver sænket, skudt i sænk, og banker kan lukke ned. Og det, at sådan nogle ting kan ske, påvirker os, selvom det måske sker på den anden ende af verden. Vi bliver nødt til at se realistisk på, hvordan verden ser ud i dag. Vi bliver nødt til at tænke grundlæggende på, at vi ikke er alene i verden og isoleret på nogen som helst måde. Tværtimod. Så er det Agathe Fontang. Tak. Tak til Bibaluk. Og jeg vil også gerne tilføje, at værdisættet, blandt værdisættet har vi forebyggende indsatser, og det var det, der gjorde, at jeg blev Inuit Ataqatigiit, og jeg er blevet medlem siden dengang. Og jeg mener, at forebyggende indsatser altid skal være del af vores program. Men vi skal også highlighte, at vi beskytter de mindre økonomisk bemidlede, ikke kun via skattereformer og alt muligt økonomi, men på andre måder. For eksempel har vi en rig kultur, så derfor skal vi også huske på, at kultur er et stort område med store muligheder. Med hensyn til børn og unge, så ved vi alle sammen, at vi skal have bedre vilkår for alle børn og unge. Men det handler også om, at vi vil gerne vil have, at folk føler større ansvarsfølelse. Og også i det politiske arbejde skal man være parat til at kunne arbejde med andre, der har andre politiske observanser. Og det er jo noget, vi er kendetegnet ved som Inuit Ataqatigiit, nemlig at vi altid kan mødes. Altså, vi har tidligere hørt, hvordan andre parter ikke kunne mødes på nogen måde, og der har Inuit Ataqatigiit været med til, at disse parter, der aldrig kunne mødes, pludselig kan mødes og samarbejde. Så vi er godt på vej. Aqaluk, søn til Agathe. Tak. Det er fra unge Inuit Ataqatigiit ungdomsafdelingen. Og det er også nogle ting, som vi også finder utroligt værdifuldt. Vi var i Danmark i april måned, hvor vi var sammen med andre socialistiske grupper i de skandinaviske med hensyn til værdier og det, man finder værdifuldt. Der mener jeg, at vi har masser af ting at mødes om sammen med andre unge mennesker, for eksempel unge fra de nordiske lande. Og det blev vi enige om på det møde der, sammen med de andre socialister.
Så vi skal hele tiden opdatere vores værdisæt, således at de står i mål med dagen i dag, og også i forhold til at garantere, at fremtiden ikke er mørk, grå og usikker. Bent Frederiksen. Jeg har 2 overskrifter. Bæredygtighed, og så det andet kommer han ind på. Under generalforsamlingen for Future to Greenland, som er en stor konference med international indhold, hvor man snakkede om bæredygtighed. Hvis man skal sikre bæredygtighed, så betyder det også, at vi skal se på forholdene i bygderne og for bygdebefolkningen. Jeg mener, at vi kan prioritere nogle ting i forhold til den levevis, vi har, hvor vi kan være meget nemmere at være bæredygtige. Altså, vi ved jo, at der er en vis mobilitet i Grønland, og folk flytter frem og tilbage og hen og ud. Men uanset det, så skal vi jo alligevel holde øje med, hvordan og hvorledes vi kan blive mere bæredygtige. Altså, vi har jo også via Paris-aftalen også kunnet highlighte os selv i forhold til en stor andel af ren energiproduktion i Grønland. Altså, stadigvæk har vi desværre i dag en udfordring med hensyn til, at det ikke er alle bosteder, der kan få leveret billig vandkraftstrøm. Så for dem er det stadigvæk billigere at bruge solarolie og fyre deres oliefyr op med de forurenende opvarmningskilder. Så vi har en ting at gøre i forhold til at skaffe mere billig energi de andre steder. Vi ser selvfølgelig også meget på økonomien, selvom vi forsøger ikke at forholde os alt for stringent til dem, der har højere lønninger og mellemindkomstgrupperne. Altså, vi ved jo, at jo større byer man kommer hen til, jo flere biler er der, og personalebiler, og folk har åbenbart råd til dem. Men på den anden side, når vi ser på yderdistrikter og bygder, jamen der er prissætningen på dagligvarer og fødevarer meget højere, og det gør, at de ikke har den samme økonomiske formåen, som andre har. Og oven i det, så betaler de også for dyre energi, strømforsyning osv., fordi de ikke kan nyde de samme billige vandkraft, afledt strøm, der kan fås. Men det kommer jo. Men vi skal gøre det et hurtigere hast, altså så vi kan få alle bosteder med hurtigere. For uanset hvad, så er det leveforholdene, vi skal forsøge at gøre lidt billigere eller mere overkommelige for alle. Tak. Anna Hansen, tak. Tak til Pipaluk for en interessant oplæg. Du kom ind på mange ting. Jeg tænker på fremtiden, og vi snakkede også om fremtiden i formiddags med hensyn til affolkning af bygderne, og også at de mindre byer i yderdistrikterne er ved at langsomt blive affolket, fordi folk flytter ind til byerne og søger til de større steder. Men det er jo en tendens, vi ser over hele verden. Og selvom vi i Grønland har mulighed for at arbejde via internet og så videre, så har det ikke betydet, at folk flytter mindre væk fra de mindre steder.
Altså, vi er jo ved at få noget erfaring med at for eksempel holde møder via altså i digitalt, hvor samarbejdet nu foregår ikke fysisk, men digitalt, og det ser ud til at være ganske udmærket. Med hensyn til fremtidige arbejdspladser for bygdernes vedkommende, så er der selvfølgelig ting, vi kan evaluere på. Men vi kan jo høre, at man på Færøerne har gjort noget, hvor de kan hente arbejdskraft, som kan levere det, man ønsker og har brug for digitalt, fordi man kan gøre tingene via internettet og med fjernstyring. Og så med hensyn til seksuelle krænkelser og misbrug. Og her bør man også medtage selvfølgelig undertrykkelse af kvinder. Det er også områder, vi skal gøre indsatser overfor, således at vi siger til omverdenen, at vi accepterer ikke, at der blandt voksne mennesker for eksempel sker mobning eller diskrimination og forskelsbehandling. Vi er startet op her i kommunen med et nyt stykke arbejde, en ny indsats, fordi statistikken siger, at de fleste der er kriminelle, det er mænd. De fleste, der begår selvmord, det er mænd. Og vi har diskuteret og drøftet, hvordan og hvorledes vi kan gøre det lidt bedre, så mændene får det lidt bedre. Men altså, vi har oplevet, at mændene kommer med andre indskydelser i forhold til, at de kan have mentale eller indre problemer, de aldrig får sagt. Der har vi sammen med de her mænd forsøgt at gøre noget anderledes, hvor vi ligesom, i stedet for bare at tage den seriøse snak til at begynde med, så har de lavet et lille arrangement, hvor de dystede med forskellige ting og sager, og så bagefter fortæller om situationen. Og det er en måde, man kan gøre det på. Det, der er brug for, det er jo også adgang til psykologer, man kan konsultere. Især når man bor i en bygd, er det nødvendigt, at vi får stabile internetforbindelser, sådan så vi også kan have for eksempel få den psykologhjælp, vi har brug for, så den kommer frem, lige så vel som andre inden for sundhedsområdet ville køre meget bedre, hvis vi havde stabile internetforbindelser. Altså, der er også forskellige forhold i samfundet, men man væger sig ved at snakke om for eksempel vold i parforhold, hvor man er lidt i tvivl om, man skal gribe ind eller lade være. Og der synes vi, at det er nogle gråzone områder, vi bliver nødt til at gøre noget mere i og snakke noget mere om, således at vi kan få vores svagheder frem og styrke dem. Fordi vi bliver nødt til at fjerne alle de her ulemper, vi har i samfundet, der gør det besværligt for mennesker. Ludvig Larsen. Tak, Ibalu. Altså min far, han var fra Atassut, og det er sådan nogle ting, som min far talte om, da jeg var barn. Men det er først i dag, hvor jeg som voksen forstår, hvad det egentlig er, man snakker om. Og de her forskellige familieværdier, som vores opdragelse bygger på, dem vil jeg gerne fastholde, for det handler ikke om politik som sådan. Men vi har en alt for stor kløft i forhold til dem, der har det fint, og dem, der har det rigtig skidt.
Så derfor så er det helt fint, at man har meget mere fokus på de økonomisk mindre bemidlede, og også at man vil i gang sætte en skattereform her til efteråret. Det synes jeg er godt, at det er på vej. Fordi vi alle, uanset hvem vi er, borgere i Grønland, om vi er danskere, amerikanere, eller hvem vi er, alle os, der bor her, vi bør have alle de samme rettigheder, uanset hvordan vi ser ud og hvor vi kommer fra. Og i forhold til i går, efter filmen, og som Akkaluk Lykke fremlagde, at vores land skal styres af vores folk. Vi skal styre og udnytte vores egne ressourcer. Andre skal ikke drage nytte af dem uden at spørge os. Og derudover har vi også som verdensborgere pligt til at samarbejde med andre, uanset om det er andre nationaliteter som amerikanere, europæere eller hvad det er. Vi bliver nødt til at være samarbejdsvillige, fordi vi bor lige midt i der, hvor de to store supermagter strides. Så derfor har vi en paragraf 21 i selvstyreloven, der siger, at nu skal vi i gang sætte processen mod selvstændighed. Det var noget, man debatterede her i foråret. Men altså, vejen mod selvstændigheden blev jo brolagt for længe siden, og vi stopper ikke. Vi bliver ved med at gå den vej. Men nu har vi kæmpet for det i rigtig mange år, og nu er vi ved at indse, at vi bliver nødt til at indgå i fælles samarbejde med andre uden for Grønland. Og det skal vi hele tiden have i baghovedet, at det er nødvendigt. Vikisuk Thomasen med hensyn til værdier. Selvfølgelig har I mange forskellige bud på, hvad der er værdifuldt. Tak, og tak til Bibaluk. Jeg har ellers brugt min egen dialekt, Thule-dialekten, men desværre er jeg blevet misforstået, så jeg bliver nødt til at tale vestgrønlandsk. Men for at sikre, at I ikke misforstår mig, så bruger jeg vestgrønlandsk. Med hensyn til livsførelse. Når man kommer fra en lille bostad, så er der meget stor forskel på den måde, man lever på det lille sted, når man flytter hen til en stor sted. Især hvis man er vokset op i et fangesamfund, hvor sprog også er men da vi fik for mange begrænsninger på fangstdyr og restriktioner, jamen så ændredes grundlaget for de mange generationers værdisæt, vi har bygget vores små samfund på. For eksempel kan man ikke længere følge fortidens traditioner med, hvornår denne fangst kan gå i gang, og hvornår næste fangst efter et andet dyr kan gå i gang. Alt er styret gennem lovgivning og reguleret i dag, og lovgivningen passer ikke altid med de svingende sæsoner, vi har, og især ikke klimaforandringer. Så der er kæmpe stor forskel på den måde, man forstår og opfatter værdier på, afhængig af, om man kommer fra et lille bosted, eller om man bor i en stor by i Grønland. Altså, nogle gange så giver det uheldige følger også for børn og unge, at vi har forskellige forhold, og at man kommer fra forskellige steder, at man kan have forskellige dialekter. Stadigvæk i dag er der nogen, som opfører sig diskriminerende på en eller anden måde og forskelsbehandler folk, fordi de har en anden dialekt.
Det kan vi jo ikke acceptere på nogen måde. Så uanset hvilken dialekt man har, så bør man ikke skulle i skoene, at man ikke er rigtig og man ikke er god nok. Det handler om at udvise respekt og acceptere hinanden som ligeværdige. Således som Biber Luk var inde på. For det vigtige er, at man finder forståelse for hinanden i stedet for at brygge videre på forskellighederne og uenighederne. Men sprogbrug, dialekter er utrolig vigtige også, at vi kan blive bedre til at forstå hinandens dialekter for at vise respekt for hinanden. Vi er verdensborgere, og vi holder hele tiden øje med omverdenen. De kanadiske stammefrænder er vores nærmeste naboer. Altså i Thuleområdet, der har man altid besøgt hinanden. De kanadiske inuit og de grønlandske inuit, de fartede frem og tilbage, og vi er vokset op. Jeg ved ikke, hvor mange generationer har man også giftet sig med hinanden, og nogen fra Grønland bor nu på Canada-siden, og mens nogen fra Canada bor på grønlandsk side nu. Så vi er mixet også. Vi har tæt familiære relationer, så det er lige før vi er tættere på inuit i Canada sammenlignet med inuit længere ned ad vestkysten. Hvis vi skal besøge vores familiemedlemmer på Canada-siden i dag, lige over på den anden side af Melvillebugten, så skal vi via Nuuk og med fly og via Europa og USA for at komme over til Canada, hvor man i gamle dage blot tog hundeslæden og kørte over på isen. Hvis vi skal gøre sådanne forhold nemmere, og også gøre det mere smidigt i forhold til at fastholde en tradition, som for eksempel inuit i Thuleområdet sammen med inuit i det kanadiske område på den anden side har så mange fælles relationer og familier, fordi de også har livsførelse til fælles. Mange tak. Nikisu. Hedvart. Tak. Tak, Bibaluk. Vores værdier. Når man er fra Nordgrønland og kommer til en by som her, så føler man sig lidt fattig nogle gange. Fordi vi ser, hvor stor udvikling der sker her, og ikke der, hvor jeg bor. Men vi har minihal der, hvor jeg bor. Og det betyder også, at vi har fået kollegier, som, hvor de store efterskoleelever kan blive frem for at skulle flytte ud fra Guldloksoktoberne væk. Så vi håber, at andre større bygder også vil blive inspireret af måden, vi gør det på. Fordi vi siger, at vores børn er vores fremtid. Jeg har for 40 år siden fremlagt et diskussionsoplæg i Danmark i forhold til fremtidig perspektivering. Og det fremlagde jeg for 40 år siden, og det ser ud til at holde vand i dag. Altså med hensyn til vores kulturelle opdragelse, han har sagt. Altså vi har jo en masse inden for kulturens område, som har en masse at give samfundet. Jeg mener, vi skal gøre meget mere for at animere folk inden for kunst og kultur. Og vi skal også på landsplan gøre mere for at
at man kan leve af kulturen inden for for eksempel oplevelsesindustri, filmproduktion og flere andre nye ting, man har taget initiativ til de sidste 10 års tid. Så kulturen er mit varmeste emne sammen med Peter Olsen, som er musiker. Med hensyn til børnene. For eksempel har jeg et barnebarn på 4 år. Vedkommende er et meget dårligt grønlandsktalende, men er rigtig velflydende talende på engelsk, 4 år gammel. Så vi skal også se på sprogets sprogbrug af vores modersmål og passe på. Og jeg mener også, at vi bliver nødt til at konkretisere lidt mere i forhold til immaterielle værdier. For ellers så går det i glemmebogen. Det handler om at sætte sig fælles mål. Det er noget, som Inuit Ataqatigiit er kendt for, at vi sætter fælles mål. Og det, jeg synes, der glæder mig allermest, at uanset hvordan vi bliver behandlet, og hvor meget modstand vi udviser, så er vi stadigvæk i stand til at beholde smilet og vil ikke være hævntørstige. Så vi i god ro og orden kan møde mennesker og være i dialog med dem og samarbejde. Måske skal vi præsentere os selv som et venligt menneske, som ikke er hævntørstig. Om 40 år, hvis ikke vi skal have mindretal her til lands, især når vi har set statistikkerne, så skal vi være opmærksomme på alle dem, der kommer udefra her til lands for at arbejde. Altså, de kan hurtigt overtage tingene her, så vi skal være sikre på, at også være på forkant med, at vi ikke kommer i mindretal her. Og det mener jeg også er vigtigt, at Inuit Ataqatigiit også putter ind som et af sine værdisæt. Det er ikke fordi, jeg ikke bryder mig om andre mennesker, men det vigtigste er vel i første omgang, at man beskytter sin egen befolkning. Tak. Adam Christensen. Der var tulleriarneri ima isikkoqarallarput Adam Christensen tullera Jørgen Peter Labansen. Der var dog Regina Bistrup og qasarnerp allarpassuupput tulleriaatsalavut takanga. Værsgo. Ja, og tak til Bibaluk. Det skal de åbenbart sige alle sammen. Med hensyn til vores værdier og med hensyn til kultur. Det har altid været et vigtigt emne for Inuit Ataqatigiits værdisæt. I Nordgrønland, der havde man i tidligere generationer gjort meget ud af at oplære de unge i, hvordan og hvorledes man ror en kajak, og hvordan man behandler hunde til at køre hundeslæde. Men i dag bliver det ikke betragtet som noget værdifuldt, at man har lært de ting.
Vi skal huske på, at kajakken tidligere generationer var uundværlig. I dag er det mest et idrætsarrangementer, man ser kajakken. Det er sjældent, vi ser en erhvervsfarmer tage ud med kajak i dag. Det er sådan set kun i Qaanaaq-Thule-området, hvor de ikke må bruge motoriserede fartøjer til at nedlægge varevand. Det handler om, at vi for fremtiden bør fastholde disse traditioner, men også den viden og kunden, vi havde omkring kajakken, men også hundeslæden og hundene. Som sagt, så bruges kajakken stadigvæk som et nødvendigt transportmiddel. Og også hundeslæden som et uomgængeligt fartøj, som fanger og fisker. Måske vi bør gøre et eller andet for at bevare den viden, vi har omkring kajakroning, kajakbygning og det, man bruger kajakken til, eller brugte den til i gamle dage. Og så også med hensyn til at have slæde og hundeslæde og have slædehunde. Sådan en fisker, der har både en kajak og en hundeslæde, har jo store udfordringer i dag, fordi der for det første ikke er plads til at placere det her materiale uden for boligen. Vores boliger er jo ikke indrettet til den slags i dag. Vi skal passe på med, at kajakken og også hundeslædekørsler der ikke blot bliver noget, vi mindes var engang, men at vi gør noget for at bevare traditionerne og den viden. Det mener jeg er vigtigt, at vi også får med i vores værdisæt, således at det ikke kun er os, der skal huske hinanden på, at det er vigtigt, men også omverdenen. Så med hensyn til, at alle ved, hvordan en fanger opfører sig, og hvordan vedkommende udfører sit erhverv, synes jeg er vigtigt at informere om, for at få den respekt og accept fra omverdenen. Jørgen Peter. Hensyn til materiel og immateriel værdi. Jeg har 2 ting. Jeg ved ikke, om det er passende at sige det her, men vi har varmere og varmere jordklode. Men vi har jo forskellige indsatser i forhold til at bygge flere vandkraftværker og udvide dem, vi har. Altså, hvad er det, hvordan kan man satse på at ville eksportere grøn energi ud af Grønland? Jeg ved ikke, om nogen ved det. Med hensyn til lighedsindsatser og arbejde, der mener jeg, at vi i Inuit Ataqatigiit bliver nødt til at være nyskabende. Fordi vi ved jo, at der er masser af unge mennesker, der bliver tabt på sidevognen, og som aldrig rigtig kommer i gang i samfundet. Vi mister alt for mange unge mennesker, hvis ikke vi skal miste mange flere. Især er det de unge mænd, som står ekstra svagt. Fordi statistikker fortæller jo, at kvinderne klarer sig fint. De får uddannelser, og de bliver hurtigt selvforsørgende, mens drengene og de unge mænd, de falder mere og mere fra og bliver mere og mere tabt bag vognen. Det må vi gøre noget ved.
Regine? Ja, qoyana. Ipad aaqaqimmiitan qoyana. Jeg synes, det var fint, hvad Bibaluk var inde på, og tak for det, Bibaluk, fordi du giver os nye, friske tanker med hensyn til samfundsforhold og med hensyn til værdier. Så har jeg lige drøftet nogle små ting med andre her i pausen. Så jeg vil blot sige, at når vi snakker om de små bosteder, hvis vi har haft stillingsopslag, eller vi har fået en henvendelse fra en udefra, så kan vi måske, inden vi begynder at ansætte nogen, lige tjekke efter, om vi måske har en, der bor i bygden, som har de forskellige egenskaber, der er nødvendige i en bestemt funktion. Fordi det kræver altid noget ekstra, hvis man ansætter nogen, der kommer udefra, der skal bruge 1 år eller 2 år for at tilpasse sig stedet, og mange gange jamen, så flytter de videre. Fordi vi ved aldrig, når vi ansætter en person udefra, om vedkommende vil blive der og løfte det, der skal løftes, eller om de allerede er på vej væk igen. Så derfor det der med at kigge efter, om der er nogen i det mindre bosted, der egentlig har det, der skal til for at udføre en bestemt funktion, det må vi jo se og tjekke efter, før vi begynder at hive folk ind andre steder fra. Vi ved jo, at der er mange forskellige mennesker, som har mange forskellige dygtigheder og som kan rigtig meget. Men vi ved også, at der er nogle mennesker, som ikke stiller sig frem og flager med alle deres dygtigheder. Tværtimod, så må vi mange gange lede efter dem, men de er der. Vi har også nogle andre udfordringer i forhold til mentale lidelser. Altså, vi har brug for mere hjælp, eller også adgang til at kunne få den her hjælp. Med hensyn til er det forsvar, hun snakker om. Ja, for eksempel i forhold til, vi har et kæmpestort havområde, så skal vi jo også, så er der et kæmpe område, man skal holde øje med. Så det handler også om, at vi har nogle værdisæt i forhold til beskyttelsen af vores land- og havområder. Tobias Bjerngård. Det handler om kultur. Jeg har været storfanger, siden jeg blev konfirmeret. Og jeg er opdraget blandt storfanger, da jeg var ganske ung. Jeg værdsætter kulturen, og jeg har valgt Inuit Ataqatigiit, fordi de har en god beskyttende kulturpolitik, så det passede mig fint at være Inuit Ataqatigiit. Altså,
Jeg kan næsten ikke forstå, hvad han siger. Man havde en tradition tidligere i forhold til fangsten, og hvordan man fordeler de forskellige dele af det dyr, man har nedlagt. Visse steder overholder man stadigvæk den bestemte måde at fordele fangsten på, mens man andre steder er begyndt at gøre det på andre måder. For eksempel havde man i gamle dage, den der så isbjørnen havde ret til skindet, mens det nogle andre steder i dag er sådan, at det er den, der nedlægger dyret, som får alt. Men i tidligere tider, der deles man om fangsten, så alle fik. Men det er så nogle af de her ting, jeg synes falder godt i tråd med Inuit Ataqatigiits politik og program. Men jeg er omgivet af storfanger, og jeg har lært så meget i forhold til, hvordan de læser vejret og vind og strømforhold og vand. Vi skal konservere meget mere. Vi skal bevare. Vi skal gøre, hvad vi kan for, at vi ikke mister en masse kulturelt værdifulde ting, blot fordi vi ændrer livsstil. Altså, jeg er jo stolt over min egen herkomst og den opvækst, jeg har, og det, jeg kan i dag. Selvom andre synes måske, at jeg er en mindre størrelse. Så er det Gert, men vi har flere Gerter. Vi har først den ene Gert, så får den anden Gert bagefter. Nielsen, værsgo. Bibaluk var inde på Inuit Ataqatigiits logo. Kvindekniv, ulo og harpunspidsen. I dag kan vi jo se, at, og jeg vil ikke nedskamme kvinderne, men I bruger ikke længere uloen her i Grønland. Og hvor mange kvinder er der tilbage, som overhovedet kan sy noget af en nationaldragt efter traditionerne? Næsten 0. Vi ser jo, at når man får en uddannelse og bliver udklækket som det ene og det andet, at alle har flotte nationaldragter på. Og jeg tænker på, kunne vi hvem det er, der har lavet dem, fordi der bliver færre og færre, der overhovedet kan sy i skind og gøre det efter de traditionelle måder at gøre det på. Altså, selvom man siger, at nationaldragten er vores, så har vi dog skiftet ud, således at vi ikke længere bruger skind i samme omfang. Vi begyndte at importere bomuld til anorakerne, i stedet for at bruge fugleskind og hvad man gjorde tidligere. Al den viden omkring, hvordan man lavede beklædning, jamen det er vi efterhånden ved at glemme. Og det skal vi altså gøre noget ved for at bevare. Og også i forhold til brugen af uloen, kvindekniven, hvor man har forskellige udformninger. En ulo, der er lavet på en bestemt måde, skal bruges til at skrabe skind, eller fedtet af skindet, og en anden ulo skal bruges til at partere forskellige dele af kødet osv. Så der er forskellige kvindeknive i forhold til, hvilke formål de skal bruges til. Det gjorde man indtil for nylig, og i dag har vi glemt det hele. Inualikanoqsi imminnut suliamiakkiinik imminnut so iqtidaaruaq isanta sayuaruaqtugu kumuni assanguarnitsinni asultungornitsin tammartu tamakkuilaga. Vi har mistet nogle forskellige ting i forhold til, at man omorganiserede kommunernes antal og størrelse igennem de sidste 10-15 år, hvor vi har ændret på størrelserne flere gange, og det har altså gjort, at vi har mistet noget der. Måske det nærdemokratiet, som
Man mangler og flere andre ting. Så jeg mener, vi skal huske på at ikke at miste tingene, at vi bevarer det, før det forsvinder helt. Anden Gert. Gert 2. Jeg er jo til havs og havets ressourcer. Af dem vi alle sammen kæmper om. Men sprog, det grønlandske sprog, det er det, vi skal gøre, hvad vi kan for at passe på. Uanset hvor vi er henne. Jeg håber, at vores grønlandske sprog kan blive mere respekteret også. For eksempel ombord på de her store internationale, eller på de store skibe, der sejler deroppe. Men vi snakker også om, at man har forskellige værdisæt afhængig af hvilken generation man ligesom tilhører. Jeg håber, Tita, du vil hjælpe mig. Jamen. Først tusind tak til Bibaluk for din tale. Så vil jeg også sige, at vigtigt for mig, det er mangfoldighed. Jeg lurer at strime godt arkener så under kan sige. Der må der sige inget dovung. Men respekten for hinanden og respekten for sige ingen der på der så at der kan sig. At sige inget dårligt i midten at der kan så vung. Uqaqtariaqarpunga tangassimaaqtariaqartungun. Så mangfoldighed for mig, det handler også om plads til de nye politiske talenter. Тассаавоқ аама нутаалиорусуттунут аама нутааниэққарсартариаасеқарусуттунут аммаассинисса налунгиларпу инуусутторпассуи массаккут сассақатаарусуттут аама налунгиларпут сиуниссами инуусуттуусу массаккут тассаасуссаасут акисуссаафи нангитсисуусу таамааттум иниссақартиссуссаавугу пингиттоората vi blandt andet får nogle nye landingsbaner rundt omkring i landet. Mittarfeet amerlanerusut pisariaqarput kisiatastaqornariat aama amerlissaput aama Filippinerini aama Thailandami inuit maannunasissut suliartorput taamaatumi aama eqqarsaateqsuuffigisariaqarparput nunatta inuisa qanoq isikkoqarnissa aamasiunissami аллангуарсиннаатигинаа эққарсаатигалугу такорлуақарниссарпут нунарсуа qangattuu torqassisimagunnaaq fiungilaq torqassisimaffigi neqangilaq sorsunnersuaqarpoq aaqqiangissutiqartoqarpoq kisianni tamatsinna aama sunniuteqartaq арлаатигу писоқарпат соорлу аттавеқаатит кипинеқарпата таава тассаққану илиуссуугу таанауқарлиннеқ писариақарпу утарпииннарсиннаангилага Данмакки пиумаффигисариақарпарпу аама аттавеқааттунгаатсигут акилеэқатаарпуллугу кисалу аама каарлуссуарми сисимиунут аққусерниорна питсаасумик суккасуумиллу нааммасинеқарниссаа аама соқутигисариақарпарпут тасса иллоқарфиит qaниммут имминут qaninnerulерситсиниарсиллугит писуссааффеқарпуул илиусеқарниссатсигни Jeg siger tak til Aya Kemnitz. Immiussimassangaluarassinga taava toqqaannaq kalaasungortitsivunga naluarastreamikkiluatsinnersu. Ajungilaqtulliana aaya oqalunerpat taava piaqerseriffigissavarput ukua siutequtit atineqarsinnaanissa. Ja. Det var det der med, at når en siger noget på dansk, at alle de andre ikke har mulighed for at høre mig. Så der skal være tid til, at de kan få deres lyttebøffer på, når jeg skal oversætte til grønlandsk. Juliane, tak. Og jeg synes også, at jeg kan fornemme, at generationsskiftet er sket.
Når jeg tænker på Aqaluk Lynge, som er din far, og nu er det dig. Men det var inde på noget af det, jeg vil sige. Børnenes forældre. Vi skal gøre en indsats for, at forældreskabet bliver varetaget lidt bedre. Vi har alt for mange børn, som måske ikke lærer for meget om ansvar, for eksempel. De kender noget til deres rettigheder om at have en far, og også at far, selvom jeg ikke bor sammen med ham, at han også har ansvar for min opdragelse og er med til at betale for min opvækst. Vi ved jo, at der er rigtig mange forældre, som ikke bor sammen, men hvor det kun er den ene forælder, som er opdrager. Altså, det bør jo være begge parter, som er med til at opdrage dette barn. De har været 2 om at få det her barn. Så vi bliver nødt til at lægge hovederne i blød. Vi bruger jo en masse penge i kommunerne, fordi vi også slæber rundt på den her store gæld, der er på de uindbetalte børnebidrag for mange fædre. Så vi har også en udfordring der. Bibaluk, du sagde også, at vi skal vide, at vi skal arbejde året rundt for at sørge for os selv. Tak for, at du siger det. Så det betyder også, at det for os folkevalgte indikerer, at vi har et større stykke arbejde at gøre, og det skal vi gøre sammen med Folketinget, det skal vi gøre sammen med kommunalbestyrelserne og med Inatsisartut-parlamentet. Det skal vi fra bygderne gøre sammen med alle dem. Det er en udfordring, det er et stort stykke arbejde, men det er nødvendigt. Nogle nævnte de små børn, som ikke er gode på grønlandsk, eller som taler forfærdeligt grønlandsk. Altså her mener jeg, at det handler om de nære relationer, der er i familien, og at vi til daglig minder hinanden om, at vi taler ordentligt, og at vi går højt op i at tale korrekt og ordentligt på grønlandsk, fordi vi bliver bombarderet med engelske og alt muligt via de sociale medier og via forskellige andre ting. Vi bliver overdænget med alle mulige andre produkter på andre sprog, som kan optage vores tid. Det er jo på grund af mobilen eller internettet. Det handler om at være i et socialt fællesskab med hinanden, og ikke leve via en device eller en mobil eller iPad. For ellers så bliver vi altså mere og mere fattige. Vores værdisæt bliver udhulet og udvandet, hvis ikke at vi har fokus på det her område. Mennesker har brug for andre mennesker. Det er jo selvfølgelig klart og dejligt, at børnene er blevet gode til engelsk, men altså, det nytter jo ikke noget, at det er på bekostning af det grønlandske sprog. Vi ved jo, at der er nogle bedsteforældre, der ikke kan snakke direkte med deres børnebørn, fordi børnebørnene taler mere engelsk, end de taler grønlandsk. Så det er altså en problematik, at vi skal have stor fokus på. Amingo kommer lige med en kort oversigt over, hvad det var, Amingo, Aya sagde. Fordi jeg tolkede direkte, og det var åbenbart ikke sådan, det skulle foregå.
Så er det lige smidt. Pipalo, tak for din fremlæggelse. I vores landsorganisation, der har vi hovedbestyrelse, og vi har hvad hedder det? Det jo bliver spændende til valgene i morgen. Vi har et specielt stort land, som er langstrakt, og hvor levevilkårene er forskellige fra sted til sted. Og vi har forskellige traditioner, vi har forskellige dialekter, og uanset hvor vi kommer fra, er det jo noget, vi skal fastholde og bevare. Så derfor så håber jeg, at de nye hovedbestyrelsesmedlemmer vil være folk, der bliver bredt sammensat fra kysten rundt omkring. Det synes jeg er vigtigt, så hele Grønland er præsenteret, så vidt muligt det kan lade sig gøre i hovedbestyrelsen. Så er det Mutti Bo Bede. Med hensyn til samarbejde og fællesskab, der har jeg lige nogle ting, jeg vil kommentere, før jeg kommer ind på det. I morgen skal vi drøfte det, I nævner lige før, nemlig nye vedtægter, fordi vi skal sprede medindflydelsesmulighederne ind i vedtægterne. Vi har jo en hovedbestyrelse på 13 medlemmer, og det glæder jeg mig rigtig meget til, at vi skal beskæftige os med i morgen. Med hensyn til energiforsyning og vandkraftværker, da valgperioden startede, så har vi jo allerede startet op en vedvarende forbedring og udbygning af de forskellige vandkraftværker, vi har, og flere for fremtiden. Vi har Tasarsiaq og også en anden sø, hvor der er beregnet store potentialer, selvom man ikke ved, hvad det er, man vil producere, så er der lavet beregninger på, hvordan et smelteværk, hvad det vil koste, og hvordan og hvorledes sådan en aktivitet vil se ud. Det bliver milliardstort foretagende, det der, fordi det handler om et eller andet. Selve opførelsen bekoster op mod 15 milliarder kroner, så det er et kæmpe stort projekt, så der er mange ting, der skal forberedes. Med hensyn til det, Mikisuk var inde på, så er det jo også prioriteret i Inuit Ataqatigiit, at vi får en bedre og bedre mulighed for at være i kontakt og samarbejde med vores stammefrænder i Canada, Alaska og Tukokka. Nu har vi lavet en aftale med kanadierne, hvor Grønland og Inuit på Kanadas side har indgået en aftale om, at man gerne må besøge hinanden. Altså tidligere havde vi jo ikke den politiske grænse, som staterne har opfundet og proppet ned over os. Før i tiden, jamen der boede vi over hele Arktis. Men efter at staterne blev dannet, så kom der en politisk grænse, der stoppede familiemedlemmer i at besøge hinanden, afhængig af om de boede på Grønlands side eller Kanadas side. Men det er der værdisættende for Inuit Ataqatigiit, at vi skal have større og mere intens samarbejde med vores stammefrænder. Nu har vi fået åbnet en flyrute til Qaluit, men det er slet ikke tilstrækkeligt. Med hensyn til at kunne samarbejde med andre partier, også i andre lande, men også her til lands. Det er vigtigt.
Og også, at det er vigtigt, at det altid er på det bedste leje i forhold til at indgå samarbejder med andre. Fordi altså, uenighed er i sig selv ikke skidt. Uenigheder kan jo være med til, at man finder frem til endnu bedre løsninger i sidste ende. Det handler jo om, at vi ikke skal forfølge de enkelte personer, eller sige fra eller til, afhængig af personerne, men emnerne, der skal få os sammen. Det handler om, at vi skal være præcise, og også ikke til at misforstå, uden at være ubehagelige eller negative. Så hvis vi har den ånd med os, jamen, så kan vi ikke gå galt. Med hensyn til større indflydelse og medindflydelse og inddragelse af borgerne, som flere var inde på, så er det et vigtigt værdisæt for Inuit Ataqatigiit, og vi skal hele tiden holde øje med, at tingene er på det bedste leje. Og det er ud fra det, at vi med en ordentlig måde at gøre tingene på, kan være i dialog med hinanden. Mimi Carlsen. Tak. Tak, Bibaluk, til fremlæggelse af værdierne. Jeg mener, at uanset om vi er fra et lille bosted, en bygd eller en by, så skal vi påtage det som en arbejdsplads eller arbejdsopgave, at vi i fællesskab ønsker at arbejde for at finde løsninger på de her ting. Uanset om det er børn, vi snakker om, eller om det er handicappet, eller om det er seksuelt krænket, der mener jeg, at vi skal stå sammen i forhold til at vise omverdenen, at de her problemer optager os. Det er ikke for at pege nogen ud, der bor bestemte steder. Nej, det er et forfærdeligt problem, der eksisterer overalt. Og det skal vi betone, at vi gør en masse ved. Det handler også om at indsamle viden og informationer, at man er bæredygtig. Det synes jeg er ting, man er kommet rigtig godt ind på her. Og det er blevet nævnt. Med hensyn til værdier, der nævnte man blandt andet her, at vi skal sætte os større mål. Jeg mener, at vi skal se meget på folkeskolen og også uddannelsesinstitutioner i det hele taget. Altså, da vi ankom her, var der ikke engang en kajak her, og det er oven i købet et uddannelsessted. Vi kan ikke se ulveskin hænge nogen steder, eller moskuskin, eller noget som helst, der indikerer, at vi er i Grønland. Hvor er det henne? Når vi sidder her i salen, jamen, så er der ingenting, der viser, at man værdisætter, at man har, at man finder det vigtigt at vise de her ting, som viser, hvilket folk vi er. Så det mener jeg er et stykke arbejde, vi bliver nødt til at løfte. Og derudover er sproget og vores sprogbrug, det er utrolig vigtigt. Alle har nævnt internettet, og i forhold til børns brug af digitale aktiviteter. For 40 år siden var vi hos stammefrænderne for første gang, og vi synes, det var skønt at se alle ungerne tale engelsk derovre. Men nu oplever vi jo, at vores egne børnebørn taler engelsk.
Og det er først, når vi som bedsteforældre siger, tal grønlandsk, at de så også taler grønlandsk. Så jeg mener, at det er en situation, vi bliver nødt til at vurdere og evaluere. Uanset om vi er en kommunalbestyrelse, bygder eller en Inatsisartut eller hvor vi er, så mener jeg, at vi altid skal finde det vigtigt, at vores sprog bliver bevaret, at det bliver brugt livligt i det levende. Mit eget barnebarn er begyndt at misforstå mig på grønlandsk. For eksempel denne skuffe, den kommode her, og den nederste skuffe. Jamen, hun kunne ikke forstå, hvad jeg mente med den nederste skuffe og øverste skuffe. Men hvis det var på engelsk, så vidste barnebarnet med det samme, hvad der var. Så det handler om, at vi skal passe på, at ungerne og også børnebørnene, de mindste, hele tiden holder øje med, at de taler et godt grønlandsk, og også at de får deres sprogfærdigheder. Ligesåvel som de skal have indblik og viden i, hvad sprog betyder, og hvorfor det er vigtigt at kunne grønlandsk og ikke bare engelsk. Det var nogle af de få ting, jeg havde lyst til at sige omkring vigtige værdier. Niels, værsgo. Jeg er totalt inspireret. Altså menneskeværd. Og også det at have rollemodeller. I dag er der mange børn, der ikke har nogen rollemodeller, de ser op til. Og hvorfor er det sådan? Men altså, nu hedder vi Inuit Ataqatigiit. Og vi snakker også om den grønlandske befolkning. Jeg ved ikke, hvad man mener med det. Vi bliver nødt til at forholde os til vores identitet. Det er som om, man har stemplet os som grønlændere. Så nogle gange så bruger man jo ordet grønlændere for at skælde ud og skælde os ud og gøre ved. Vi skal altid huske på, hvilken identitet vi har. Storfangeren over på den anden side af bordet fortalte, hvordan han er opdraget efter gamle traditioner på Østkysten. Det bør jo være noget, som alle generationer finder vigtigt at videregive. Men altså, hvis vi inddrager skolerne, uddannelsesstederne, og med positiv tilgang til tingene, så kan vi måske styrke vores identitet og identitetsfølelse. Og fremstå styrket. Tak. Jeg vil tilføje, at man inden for uddannelsesinstitutionerne bør konkretisere de her ting, der handler om kulturen og de kulturelle værdier, vi har. For eksempel så kan man jo godt få en
underviser i, hvordan og hvorledes man syr en nationaldragt. Man kan også sagtens ansætte en fanger, som er professionel og som kan undervise i fangsterhvervet. Altså, jeg mener, vi har muligheder i dag, som vi bare ikke bruger. Naja Sofie Pedersen Lybert. Tak. Med hensyn til bæredygtighed snakker man om, hvor vigtigt det er. Vi har en masse foreninger her til lands, kvindeforeninger og mange andre. Vi skal bakke op og støtte op om de her foreninger, fordi de udfører et stort arbejde. Derudover har vi folkeskolen. Hvor de skal til eksamen. Der er for eksempel 19 eksamener, de skal til for at afslutte folkeskolen. Det kan være utroligt overvældende, og det kan være så overvældende, at nogen ikke kommer til alle eksamener. Og hvad sker der så med dem? Med disse mennesker, som ikke bliver færdige? Fordi vi kan jo ikke regne med, at vi kan holde alle i hånden. Men uanset det, så bliver vi også nødt til at have plads til alle. Og der skal vi ikke glemme vores medborgere, der har et handicap. De har udfordringer fra morgen til aften, mange af dem. For eksempel er det de folkeskoleeleverne, som har et handicap. Det er dem, der bliver tilgodeset til allersidst. Hver gang er det dem, der kommer sidst for. Og der bliver flere og flere i den gruppe. Det siger statistikkerne, så derfor så har vi grund til at være utrygge ved situationen og udviklingen. Så det der med at have en diskriminerende eller en forskelsbehandling, det sker altså også her, og især for mennesker med handicap. Uddannelse handler det også om. Det er vigtigt, at vi hele tiden drøfter uddannelsesområdet. Jeg synes lige, det var meget lidt det, vi snakkede om i forhold til uddannelse. Men jeg er glad for, at det blev nævnt her og der. Altså, ting, som er blevet sagt, som Akral Lyng og mange andre siger, uddannelse er vejen frem. Vores undervisning her i Grønland, i folkeskolen, Naalakkersuisut har i gang sat et stykke arbejde med hensyn til grundlaget og undervisning. Tingene, man gør det på i folkeskolen i dag. Altså det, der er vigtigt, det er at ligesom identificere, hvad det er, vi har brug for, således at vi kan præcisere og udpensle, hvad det er, der er vigtigt, fordi vi finder det værdifuldt. Vi skal skrive det på en måde, så det er klart og tydeligt for alle og ikke kan misforstås.
Også det, Mimi var inde på. Og dem bakker jeg op om i forhold til det, de udmeldte. Fordi når vi tænker på de videregående uddannelser, så er det jo undervisere, der ikke kan grønlandsk. Det er udefra kommende undervisere, hvor man nærmest oplever, at man er kommet til Danmark, fordi de bliver kørt efter danske præmisser, og undervisningssprog åbenbart er dansk. Selvfølgelig er vi glade for, at de kommer op og underviser, men for os, som den oprindelige befolkning, vi bliver jo meget påvirket af de her udefra kommende måder at gøre tingene på. For eksempel blev det nævnt, at folkeskoleelever er blevet så dygtige på engelsk, at man er begyndt at blive utryg ved situationen, hvis det er, at det sker på bekostning af det grønlandske sprog. Det er altså problematisk i dag, at nogen ikke kan tale ordentligt, og ikke finder det vigtigt at tale et pænt grønlandsk. Lad os bare se på et 10 års periode, hvor vi kan se, at engelskkundskaberne er blevet bedre og bedre og bedre over hele linjen. Man indførte engelskundervisning, eller man har lavet nogle nye ting inden for folkeskolen. For eksempel, at man har begyndt at bruge iPad, for eksempel. Man har ændret på sprogundervisningen, sådan så vi får flere engelskundervisningstimer, og danskundervisning kommer langt senere nu. Så for 10 år siden var situationen en anden. Så derfor så bliver vi nødt til at specificere lidt bedre i forhold til de værdisæt, vi har. Og vi skal også melde ud til offentligheden og til befolkningen i forhold til, hvad det er, vi gerne. Var det først nu, den gik ud? Var det først nu, den gik ud? Jeg ved det jo ikke. Det var godt. Ja, der var udfald her. Nu er vi tilbage igen. Kan I høre mig? Ja, er der? Godt. Ja, altså det er stadigvæk skolelærernes arbejdsvilkår, men også i forhold til pensum og den måde, vi har organiseret folkeskolen på. Spørgsmålet er, om ikke vi kan få tegnet et lidt pænere billede af folkeskolen, sådan så vi bliver lidt mere positive. Jeg kommer fra et sted, hvor man går meget på rensdyrjagt og også moskusjagt. Og vi har indrettet det sådan, så vi tager hensyn til jagtperioden, at folkeskolen starter lidt senere, så familierne kan have deres børn og unge med til at fastholde den gode tradition, det er med at gå på rensdyrjagt og på moskusoksejagt. Det var kun en udskydelse på 10 dage ved folkeskolens start, vi bad om. Og jeg kan godt fortælle, at der var kæmpe store problemer. Der var mange barrierer, der var mange hæmninger, før vi overhovedet kunne inddrage de 10 dage. Og vi mener jo sådan set, at det er så værdifuldt, at det er bedre end 10 timers undervisning på en skolebænk.
netop at komme ud sammen med familien og lære alt det, der handler om at gå på den her jagt og hvad man gør. Fat dig i korthed, fik hun besked på. Så derfor skal vi altid gentage, at vi finder det vigtigt, at folkeskolen er tilpasset vores samfund. Ja, godt. Så er der Agner. Ejgilsen. Jens Ole Nathanielsen, Arne, Bente, tässä on killikutta aikoa ammasuli. Inutlaqisakkut arnartakan. Agner. Jeg blev meget berørt af Regines fremlæggelse i morges. Og til Bibaluk havde jeg ellers noget, jeg skulle have sagt. Og det kommer nu. Vi kan ikke acceptere nogen som helst steder, at børn bliver udsat for seksuelle krænkelser og misbrug. Vi skal stoppe misbrug og krænkelser seksuelt af børn og unge og andre. Og det skal vi gøre hurtigt med det samme på en stærk måde. Det handler om beskyttelse af børnene. Når et barn har været udsat for misbrug, så er der flere instanser, der går sammen. Politiet, sundhedsvæsenet og politiet. Det virker som om, at folk er blevet vant til at høre, at nu er man igen gået i gang med, at de tre myndigheder går sammen for, at på grund af et barn er blevet udsat for de her ting. Altså, det skal ikke gå hen og blive noget, som man vender sig til sker. Nej. Vi må gøre noget ekstraordinært. Med hensyn til borgerne, der har vi også nogle udfordringer i Sydgrønland, for eksempel, hvor vi får vandforsyning og elforsyning. Hvis hun bare kunne komme ind på, hvad det er, hun gerne vil sige, så ville det være rart. Altså i Nordgrønland, der har man andre muligheder, fordi man har midnatssol. Altså giver det ikke muligheder for, at man kan producere noget energi meget mere, end man kan for eksempel i Sydgrønland på grund af solen. Så ja, jeg stopper bare her. Tak. Jens Ole Nathanielsen. Jens Ole. Jens Ole Nathanielsen, Akadukulu. Napasta Kumitoksimako, alle Bente. Det kan nok. I 2023 blev det offentliggjort, at man havde anbragt så 700 et eller andet, hvor mange børn uden for hjemmet. Og så har man beregnet, hvad det kostede på landsplan. Hvad det betyder. For eksempel er der nogen, som bliver placeret hos andre familier, mens nogle af børnene bliver anbragt på døgninstitutioner. Det koster 350 millioner kroner, at vi fjerner børnene fra deres familier. Og vi har jo brug for penge, men vi har også behov for at kunne hjælpe de her børn, der bliver udsat for de her ting. Men det vi ikke har snakket om, nu har vi snakket om i 20 år, for eksempel, at vi bliver flere og flere ældre,
som iPad-generationen skal passe. Vi bliver nødt til at have øjnene på fremtiden og have en politik, der pynter og bygger på fremtiden. Lad os overveje et råd. Vi har masser af kloge hoveder, som har PhD'er, og jeg ved ikke hvad. Vi skal have sådan en tænkeboks, hvor folk gennemtænker og drøfter, hvordan og hvorledes man kan finde løsningsforslag til for eksempel borgere med handicap, til ældre, der ikke kan klare sig selv, og mange andre. Det handler også om, at man passer på at forsvare vores værdier. Jeg har jo været inde i politik, da jeg var barn, da min mor opdragede mig til at være samarbejdende, at vi alle sammen flytter. Løfter i fælles flok, uanset hvor lille man er, så er man med. Med hensyn til, hvad der sker ude i den store verden, det har givet mig tanker i forhold til, hvordan vi i Inuit Ataqatigiit kan forberede os på, hvis det er, at der foregår noget, der rammer os endnu stærkere. Hvad det er, vi skal være forberedte på. Altså, vi ved jo, at debatterne i et land, de politiske debatter i Grønland er blevet ret hårde efterhånden. Fordi der skal være valg til næste år, så alle politiske møder, der foregår herfra og frem til valgene til næste år, bliver nok hårdere og hårdere i forhold til det udfald, som vil komme. Jeg ved, at det bliver meget udfordrende, også i forhold til vores værdier. Jeg ved, at vi bliver udfordret på mange forskellige ting, når vi skal til at gå ind i en valgkampperiode. Så derfor så skal vi gøre, hvad vi kan for at passe på vores værdier og også forsvare dem. Og det skal vi hjælpe hinanden med. Husk at have det lige i baghovedet og bag øret, at du har dine værdier med dig. De er dig iboende. Og det skal du ikke mindske. Anne Hansen. Med hensyn til kultur. Det var ikke tilfældigt, at vi valgte hundeslæden og de forskellige dele, der hører til. Fordi hundeslæden er ved at forsvinde, hundeslædekørsel, det er ved at blive reduceret efterhånden til en ganske få. Og også fordi, at snescooterne har jo taget deres indtog, selvom det ikke er i fangst øje med, så er det jo, bliver det brugt til at komme rundt med. Men klimaforandringer er jo også med til at begrænse brugen af hundeslæder, fordi islægningen er vigende. Så derfor så bliver konkurrencen fra motoriserede ting og sager større og større, må vi forvente. Altså, da vi var børn, så havde vi jo meget større forsørgelse af hinanden og fødevarer, fordi at vi havde hunde til at køre hundeslæde. Man kunne tage ud på fiskeri og fangst, og man kunne komme hjem med mad til både den ene og den anden og gøre ved. Og jo færre hundeslæder vi har, jo færre hunde vi har, jo mindre kan vi komme ud og blive og forsørge vores egen familie. GU har inviteret mig som borgmester her til et arrangement, hvor de har inviteret en masse børnehavebørn til at overvære, hvordan en sæl bliver parteret. Da vi var børn, så har vi alle sammen været med til at
se på, en sæl bliver flænset og parteret. Der er mange børn i dag, som ikke engang ved, hvad det er, der er inde i sælen. Og vi ved jo, at folk ikke længere parterer en hel sæl hjemme i køkkenet, så derfor ser ungerne og børnene ikke de her ting. Så det handler også om vores hverdagstraditioner, som vi egentlig ikke tænker over, men som har en stor betydning. Akkalupainden fortalte i går, at vi spiste tørret ammassat, samtidig med, at vi diskuterede. Så derfor synes jeg, at ammassatten er en rigtig god lille fisk, fordi den kan lægge op til, at vi går i dialog med hinanden. Det er også skønt at se andre kulturer. For eksempel folk fra Agunnarp, de er meget fremme i skoene. De har fået en fransk ven, og via denne franske ven får de nu pludselig besøg af en masse forskellige kunstnere til bygden. Og nogle gange er det hver 14. dag, der kommer en ny. Nogle gange er det musikere, andre gange er det kunstmalere og alle mulige kunstens og kulturens folk. Men hvor de også for eksempel bruger optagelser af naturens lyde og laver for eksempel, at sneen smelter, og lyden af det, lyden af hvad hedder det, isfjælde og ting og sager, som drypper. Og alle de her ting, det er jo noget, som Agunnarp-folkene har kunne have succes med, fordi de fik en enkelt ven fra Frankrig, som så kunne bane vej for, at andre franske kulturfolk og kunstnere kunne komme til Agunnarp. Og på den måde så fik de også, de her franske kunstnere, indblik i, at de kunne sætte sig ned og lave grønlandsk perlesyning. Og så på den måde fik de også selv lidt med hjem af, hvad traditionerne er og kan være her. De var på tur i Frankrig, og så havde de været på besøg og havde en masse unge børn med fra Agunnarp. Eller nej, det var en masse folkeskolebørn fra Madagaskar, tror jeg det var, som var blevet inviteret op til Agunnarp. Og de her folkeskolebørn fra dernede fra, jamen de har jo aldrig set sne før, så de flippede helt ud og havde en fantastisk oplevelse. Men altså, vi kunne så fortælle dem, at sneen er ved at smelte, og isen smelter, og vi får mindre og mindre af det. Men nu har jeg ikke mere tid. Bye. Tak. Så er der kun 2 tilbage, der vil sige noget. Og stemmen. Tolken har stadigvæk lidt mere stemme. Vi snakker jo værdier i vores parti. Måske kan vi også blive enige om, at vi har brug for et grønlandsk folks værdier og et værdisæt. Altså ressourcerne har vi altid forvaltet i fællesskab. Men i dag er det blevet sådan, at den enkelte person får adgang til at kunne hente så og så meget af landets ressourcer. Hvor vi før i tiden var fælles om tingene, er det i dag sådan, at det er den enkelte, som kan score sin egen gevinst. Men vi har stadigvæk fælles ejendomsret til alting her i landet.
Det vi skal passe på, det er selvfølgelig miljøet og også havdyren, landpattedyr, havpattedyr og også luftens dyr, hvor vi bliver nødt til at arbejde for, at vi kan være her i rigtig mange tusind år, også i forhold til, at vi måske om mange tusind år stadig kan være stolte over at hive en fisk op og spise den. Vi har så mange ting, der samler os, og mange gange så bruger vi en masse tid på at splitte hinanden ad i stedet for. Ed Motsfeldt. Tak til ordstyren og det, I har fremlagt. Ullo blev nævnt, at den er ved at forsvinde, og også nationaldragten, og hvem der kan producere dem. Det er jo områder, vi ikke har sikret lovgivningsmæssigt. For eksempel, i dag har man jo folk, der laver anorakker af bomuld, og som bliver sendt ud i den store verden. Det er så noget, vi skal gøre noget for at passe på. Altså, jeg blev overrasket og forbløffet over at høre, at din bedstemor ikke længere kunne kommunikere med barnebarnet på grund af det engelske sprogs indtog hos de små poder. Når jeg kommer til Nuuk, når jeg kommer i butikken, så mangler jeg nogen, der kan forstå, hvad jeg siger på grønlandsk. Det er vores hovedstad i Nuuk. Altså, jeg føler mig begrænset i mit eget land. Hvis ikke vi har fokus på de her ting, jamen så vil børnene være lige glade. Ja, vi bliver nødt til at tænke os om vores identitet og hvem vi er. Det er det, vi skal beskytte og forsvare og fastholde. Så kan vi til at afslutte seminaret her. Og Bibaluk Lynge, som startede op, skal have mulighed for at sige de afsluttende. Tusind tak, og tak for alle de meningstilkendegivelser, der er kommet. Jeg vil gerne opfordre til, at vi sagtens skal drøfte og debattere tingene uden for mødet her. Vi kan sagtens mødes og gøre det om aftenen eller andre. Altså, når vi snakker om harpunspidsen, så må jeg spørge, hvor er far? Ikke min egen far, men i det hele taget far. Hvor er mændene henne her? Fordi alle statistikker fortæller, at det er mændene, der har det værste. Det er dem, der rammes af hjemløshed. Det er dem, der ikke får sig en uddannelse. Og det er dem, der bliver sejlet agterud i større stil. Men jeg er rigtig glad for alle de ting, I er kommet med. Blandt andet synes jeg også, at det var dejligt konkret i forhold til at skulle arbejde for små minihaller og idrætshaller rundt omkring de mindre bosteder. Jeg er rigtig glad for, at vores partiformand sagde, at det er i orden at være uenig. Man skal ikke tage det som en fornærmelse, tværtimod. Nogle gange så kommer der endnu bedre løsninger, hvis det er, at man ikke sidder i fryd og gammel og ene med hinanden hele tiden. Jeg synes, det er vigtigt, og jeg synes, det er sundt at være uenige og have forskellige opfattelser og høre dem. For sådan er livet, fordi vi skal have modet. Og det er sundt at have et mod og tør tage skridt.
Vi skal ikke se det som en falliterklæring. Nej, tværtimod, så er det fordi, det berører os alle sammen, at vi kan have forskellige holdninger og meninger, og det skal vi acceptere. Forældre var vi inde på vores kultur og også vores stammefrænder. Så sproget, det er også noget, vi skal blive dygtigere til. Da jeg startede som nyvalgt i Inatsisartut-parlamentet, var jeg rigtig dårlig på grønlandsk, men i dag er jeg blevet meget bedre, fordi at, jeg er blevet mere opmærksom på at tale mere korrekt og forståeligt. Og det har faktisk gjort, at jeg er blevet dygtigere. Så vi holder op med at bruge for mange udenlandske, danske, engelske og andre sprogs låneord. Så vi skal heller ikke være bange for at korrekse hinanden, fordi vi kan alle sammen kun blive lidt bedre. Jamen, jeg vil meget gerne debattere og drøfte og gøre ved, ikke så, men nu skal vi snart ud og have lidt kage, så tusind tak for alle inputtene. Vi har hørt mange forskellige udmeldinger, men jeg kan også fornemme, at fællesskabsfølelsen også stadigvæk er utrolig vigtig for os alle sammen. Så hvis vi skal snakke vores værdier, så skal der også være plads til de her ting, som er blevet nævnt, som vi har drøftet. Tusind tak for i dag, fordi nu starter vi med at invitere byens folk til kaffemæk og kage udenfor. Hovedbestyrelsen skal mødes klokken 5 på Søma. Og vi ses i løbet af aftenen og i hvert fald i morgen. Tak for i dag. That's